Velkommen til et nyt afsnit i af vores programserie, der står skrevet, hvor vi er i slutningen af Johannes Evangeliet. Vi er faktisk ved selve højdepunktet i Johannes Evangelium. Johannes han har jo skrevet til et evangelium, fortæller han også i kapitel 20 og vers 31, at jeg har skrevet det, det siger han, for at I skal tro, at Jesus Kristus er Guds søn, og for at I, når I tror, skal have livet i hans navn. Så vi får at vide, hvorfor han har skrevet evangeliet, for at skabe tro i mennesker. Det er evangeliet også i stand til at gøre, fordi den ånd, der indblæste, den ånd, som inspirerede Johannes til at skrive disse ord ned, han er stadigvæk i denne bog. Så et hvert menneske, der tager sin støve i Bibelen ned fra hylden og begynder at læse i den, vil opleve, at Bibelen vil begynde at tale til ham. Jeg synes, det er utroligt spændende at vide dette, at Bibelen er anderledes end alle andre bøger på jordkloden. Alle andre bøger kan du læse fra, du kan forstå dem osv., men Bibelen er levende. Den vil virke ind i dit indre menneske. Og når du begynder at læse den, og jo mere du læser den, jo mere vil du opleve det her, at dine tanker begynder at blive forandret. At læse Bibelen, og fortsætte med at læse Bibelen med et åbent sind, et ønske om at lære sandhed at kende, vil altid resultere i, at troens ånd begynder at vokse op inde i et menneske. Det jeg svarer til mennesker, som er fulde af tvivl og siger, jeg ved ikke, hvad jeg skal tro på, jeg ved ikke, hvad der er sandt, jeg ved ikke, hvor Gud er han, jeg ved ikke, hvem der er Gud, jeg er så mange religioner, og hvordan kan jeg vide, hvilken en, der er den rigtige? Svaret er, er, lad Bibelens ord få lov til at komme ind i dit indre menneske. Og når det ord begynder at vokse op i dit liv, så vil det bære frugt, og den frugt, som Bibelen bærer, Bibelordet bærer i dit liv, er, at du pludselig begynder at tro, at Gud er din skaber at Jesus er din frelser, og at Bibelen er sandhed. Det er ganske enkelt frugten af at blive fuldt af dette ord. Johannes han siger det, jeg har skrevet dette ned, for at I skal tro, at Jesus Kristus er Guds søn. Og siger han så, for at I, når I tror, skal have livet i hans navn. Er det ikke fantastisk, at, at hvad Bibelen siger til os, det er, at det er at være en kristen, det er at begynde at leve. Bibelen siger ikke til os, at det at være kristen, det er at gå i kloster. Det er at være kristen, det er at gå ud i en ørken og, og bo helt alene, for at man aldrig nogensinde skal sige et forkert ord tænke en forkert tanke, eller gøre noget forkert på nogen som helst måde mere. Men Bibelen siger, at kristendom er liv. Jesus er det. Bedre end nogen anden nogensinde har sagt det, når han i Johannes 10, 10 kapitel 10 og vers 10, siger tyven, og der refererer han til djævelen, kommer for at stjæle, slagte og ødelægge. Det gør djævelen, fordi han øh, hader Gud, fordi han er blevet udstødt fra himlen. Og da han ikke kan røre ved Gud, så rører han ved det, som er Guds hjerte, Guds øjesten, nemlig mennesket. Tyven, djævelen, Han stjæler, han myrder, han ødelægger. Og der er masser af disse mennesker, der har fået stjålet så meget fra deres liv. Stjålet fred, stjålet glæde, stjålet en god samvittighed, stjålet frihed. Djævelen gør det for at ødelægge mennesket. Men Jesus han fortsætter med at sige, jeg er kommet for at I skal have liv og liv i overflod. Det er ganske enkelt Guds løfte til hvert menneske. Liv. Interessant nok, for at Gud kunne give os liv, måtte hans søn dø. I Johannes 19 og vers 30 står der, da Jesus nu havde fået det igen, sagde han, det er fuldbragt, og han bøjede hovedet og opgaven. Her dør Jesus på Golgata -kors. I det øjeblik, han dør, så udtaler han ordene, det er fuldbragt. Det er sket, det er færdigt, det er overstået, det er fuldendt. Sådan som man ville tale, hvis man arbejder på et eller andet pragtfuldt kunstværk, og så sætter man det sidste strøg. Man maler med, den, med penslen og laver det sidste strøg. Man er i gang med, med hammeren og slår det sidste slag. Kunstværket er færdigt. Det er fuldbragt. Det var, hvad Jesus han sagde om sit liv, om sin tjeneste, om Guds frelsesplan. At i det øjeblik, Jesus han udåndede og gav sit eget liv, der var skrifterne opfyldt, og alt var lagt til rette for, at et hvert menneske kunne få lov til at komme tilbage i fællesskab med Gud igen. Han vidste, at skrifterne var opfyldt, og skrifterne taler jo om ham. Det er jo en af grundene til, at vi tror, at Bibelen er Guds ord, at Bibelen er sandhed, at hver eneste ord, der er skrevet, også i det gamle testamente, profetisk åbenbarer Guds sandhed for os alle sammen. For eksempel så kan du læse salme 22, en salme, der er skrevet af kong David tusinder af år, før Jesus i det hele taget blev født. Og når kong David han der skriver sin salme, så begynder han med et af de ord, som Jesus talte, mens han hang på korset. Min Gud, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Det var det hjerteskærende råb, som Jesus han havde, da han hang på korset. Jeg tror, det skete omkring middagstid. Han blev korsfæstet klokken 9 om morgenen. Klokken 6 om morgenen blev han bragt ind foran Anders og og, og, videre til Pilatus og Herodes og tilbage til Pilatus igen og ført ud til Golgata Kors. Og klokken 9 om formiddagen, langfredag, blev han navlet fast til korset. Tre timer senere hænger han der, og midt på dagen, så bliver solen mørk. Der kommer solformørkelse, og det er som om solen skammer sig, fordi den skaber, er ved at dø på et kors på jorden. Og Jesus, mens han hænger der og råber ud og så siger, min Gud, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Sammen med de pinsler og trængsler og, og lidelser, som vi har talt om i de seneste to programmer, så er denne lidelse måske topmålet af alle lidelser, som Jesus oplevede, mens han hang der på korset. Min Gud, min Gud, hvorfor har du forladt mig? De af jer, som har set flere af mine programmer, har måske hørt, at jeg tidligere har sagt, at selve ordet død ofte bliver misforstået. Det vil sige, at ordet død, som vi bruger det, ikke har den samme betydning i Bibelen, når det står der. Når vi siger, at et menneske er død, så mener vi dermed vældig ofte, at nu er det slut, nu er det over, livet er forbi, og det er ikke mere. Når Bibelen taler om død, så taler den altid, altid om adskillelse, to ting, der bliver skilt fra hinanden, er døde. Når mennesket dør fysisk, så er det kun kroppen, som ophører med at bevæge sig. Hjertet holder op med at pumpe. Blodet går ikke længere rundt i kroppen, og alle lægemets funktioner forsvinder. De virker ikke mere. Men ånden og sjælen, det indre menneske, dit virkelige jeg, det lever videre og faktisk siger Bibelen, at det lever videre for evigt. Fordi du er skabt i Guds billede. Skabt med en personlighed. Så, vil du have et, så har du allerede en evig eksistens. Og den fysiske død er bare afskillelsen af det indre menneske fra det ydre menneske. Bibelen taler også om åndelig død. Og når Bibelen taler om åndelig død, så taler den om, hvordan at ånden, menneskets indre, som var skabt til at leve i fællesskab med Gud, vores skaber. At menneskets ånd og Guds ånd bliver skilt fra hinanden. Det er åndelig død. Du skal forstå det på denne måde her, at når Gud i begyndelsen skabte mennesket i sit billede, så mand og kvinde skabte han dem, så havde de ånd, de havde sjæle, de havde læge, Og Det var en fuldkommen harmoni. Og Guds ånd boede i menneskets ånd og var ligesom livgiveren, energiskaberen i menneskets indre væsen. Mennesket var iklædt Guds herlighed, og jeg tror, at mennesket strålede som lys. Men Gud sagde til mennesket, den dag du overtræder, den dag du selv vil begynde at afgøre, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert, og ikke længere at lytte til mig. Den dag skal du dø. Da mennesket så syndede, overtrådte Guds bud, valgte at det selv ville afgøre hvad der var rigtigt og hvad der var forkert. Den dag døde mennesket. Ikke fysisk, så kroppen forsvandt, at kroppen døde, men åndeligt, fordi Guds ånd og menneskets ånd blev skilt fra hinanden. Det er det som Paulus han refererer til når han siger, alle har syndet og mangler herligheden fra Gud. Altså Guds ånd bor ikke længere. Guds herlighed bor ikke længere i mennesket. For mennesket er i sin naturlige tilstand skilt fra Gud og åndelig døde. Netop fordi vi er åndelig døde, og vores ånd ikke har forbindelse med Gud igen, så har vi brug for, at Gud han skal genoprette, føde vores ånd på ny og give os en helt ny ånd i vores indre Menneske. Når Jesus hænger på Golgata kors, og her ved middagstid råber ud og siger, min Gud, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Så oplever Jesus på sin egen krop, i sit eget væsen, den åndsdød, som det første menneske oplevede, og som vi alle sammen har levet i. Nemlig at Gud, Fader og ham ikke længere havde fællesskab med hinanden faderen blev skilt fra sønnen, og pludselig så var han alene. Jeg tror personligt, at dette var den største smerte, som Jesus han oplevede i hele sin lidelseshistorie. Vel var det slemt at blive pisket på en sådan måde, at hans ryg var som en oppløjet pløjemark. Vel var det forfærdeligt at blive navlet fast til korset i, i en stilling, som gjorde, at han led en langsom og ulidelig hård død. Vel var det forfærdeligt at høre, hvordan at folk gik rundt foran korset og håndede ham og spottede ham, selvom han aldrig nogensinde havde gjort noget forkert. Man kan blive bitter af mindre ting end det, når de, dem, man har behandlet allerbedst, går tilbage og behandler en allerværst. Men når du så lægger alle disse ting sammen, er det ingenting i forhold til den smerte, Guds søn må have oplevet, da han blev skilt fra sin far. Det var så forfærdeligt et øjeblik, at jeg tror, at det var lige her, at solen skjulte sit ansigt. Den kunne ikke få sig selv til at se på sønnen længere, for sønnen var skilt fra faderen. Det er også det, så tror jeg, som får Jesus til at råbe ud og så sige, jeg tørster. Tørst. Fysisk, fordi han hang der på korset, og Sveden havlede af ham, han havde ingen tøj på, fuldstændig nøgen hang han på korset, og, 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 og den brændende sol skinnede på ham og, og udtørrede ham, og hans lunger fyldtes med vand, og han råber, jeg tørster. Jo, han tørstede fysisk, men, men mere end det. Han smagte helvedes kvaler, mens han hang der på korset. Helvede. Tror du på det? Jesus talte om det. Prøv på at forklare os om et sted, hvor Gud ikke er. Bibelen fortæller os, at helvede ikke blev skabt for mennesker, men for djævelen og hans engle. Mennesker, som går fortabt og som går til helvede, de gør det ikke, fordi Gud ville det. De gør det ikke, fordi det var Guds plan. De gør det ikke, fordi det var Guds hensigt. De gør det, fordi de nægter at modtage Jesus Kristus som deres frelser. Han har betalt prisen for din og min frihed. Mens han hang på korset, så siger han, jeg tørster. For du og jeg, vi aldrig nogensinde behøver at sige, at vi tørster. Ikke i evighedernes evigheder, men vi kan få lov til at leve et liv med Gud, hvor det levende vand strømmer frem i vores indre, og Jesus han siger, at den, der drikker det vand, han skal aldrig i evighed mere tørste. Så han tørstede, for din skyld og for min skyld. Så bøjede han hovedet, og så opgav han ånden. Far, siger han i dine hænder, betror jeg min ånd. Og så råber han det gjaldende, triumferende råb Det er fuldbragt. Hvad var det, som var fuldbragt? Jo, frelsen var fuldbragt. Målet med hele Jesu eksistens var nu fuldkommen på alle måder. David havde forudsagt det, når han i sin messianske salme 22, som vi snakkede om for et øjeblik siden, begynder med at sige, min Gud, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Men så fortsætter han med at sige, at, at, Gud er den hellige, som troner på Israels lovsang, og han fortæller om, om hvordan man kan stole på Gud, øh, og hvordan enhver, der har stolet på Gud, altid har oplevet, at Gud griber ind. Så giver han også en beskrivelse i salme 22 af hele kosteden. Han fortæller om, hvordan alle knoglerne i kroppen kan, kunne, kunne tales, og, og, og han giver os en beskrivelse simpelthen af Jesu død på Golgata Kors. Og så slutter han salme 22 af med at sige, det er fuldbragt. Det første ord i salme 22, min Gud, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Og det sidste ord, det er fuldbragt. Jeg tror personligt, at man Jesus han hang på korset, så, fordi han kendte hele skriften, så gik disse tanker igennem hans hoved om salme 22. Og han levede i det. Han så det ske lige foran sig. Profeten Esajas siger i kapitel 53, 50, måske den stærkeste profeti i det gamle testamente i det hele taget omkring Jesus død på korset. Der siger profeten, at han blev sort for vores overtrædelser, knust for vores brødres skyld, os til fred, kom straf over ham, og vi fik lægedom ved hans sår. Vi får alle vild, som får, og her har han en beskrivelse af hele menneskeheden. Vi vendte os hver sin vej. Vi ville, hvad vi ville selv. Vi ville selv bestemme, vi ville leve vores eget liv, uafhængig af den skaber, som har skabt os i sit eget billede men Herren lod falde på ham den skyld, der lå på os alle. Og så siger profeten Esajas, at han blev knust og bar det stille. Han oplod ikke sin mund som et lam, der føres hen for at slagtes. Som et får, der er stumt, når det klippes. Han oplod ikke sin mund. Fra trængsel og dom blev han taget, men hvem i hans samtid tænkte, da han reves fra de levendes land, at han ramtes for mit folks overtrædelser. Han blev knust for vores brødes skyld, os til fred kom straf over ham. Det var hele hensigten med Jesu død der på Golgata Kors, at du og jeg vi skulle opleve Guds fred og Guds nåde i vort liv. Du kan læse om, dette, øh, om denne begivenhed, om disse ting, rigtig mange steder i det nye testamente. Et af mine yndlingssteder finder du i Efeserbrevet kapitel 2, hvor Paulus begynder med at sige, at vi var døde i vores overtrædelser og synder, som vi vandrede i, dengang vi ikke kendte Gud. Ledet af denne verdens tidsånd af djævelen, den åndemagt, siger han, som nu er virksom i ulydighedens børn. Og så siger han, at vi tilhørte alle sammen. Vi var alle sammen sådan. Det, det, det er der ingen af os, der har noget forud for den anden. Intet menneske kan rejse sig op og så sige, at jeg er bedre end dig. Uh, vi har alle sammen forskellige forudsætninger. Vi har alle sammen oplevet forskellige ting. Men vi står alle sammen nøgen og afklædte ind for Gud. Fordi vi alle sammen har syndet og alle sammen overtrådt. Så siger Paulus i Efeserbrevet 2.4, men Gud har på grund at den store kærlighed, var med han elskede os, den Gud, som er rig på barmhjertighed, for det er min Gud, han er barmhjertig, han elsker, han ønsker ikke nogen stød, på grund af den store kærlighed, hvormed han elskede os, altså ikke er en eller anden øh, mis... Øh, ikke er ikke en eller anden årsag til, at han ligesom ville have noget ud af det, eller vinde noget af det, er. ikke med nogen bagtanke, men udelukkende på grund af den store kærlighed, hvor han elskede os. Så har han gjort os levende med Kristus, os som var døde på grund af vores overtrædelser. Af noget er I frelst. Jeg, Paulus går endnu videre og siger, at Gud har opvagt os med Kristus og givet os plads i den himmelske verden i Kristus Jesus. Så har han i de kommende tidsalder kunne overøse sin nådes rigdom ved godhed imod os i Kristus Jesus. Det superlativ på superlativ. Overstrømme sin nådes rigdom med al kraft, al velsignelse, al kærlighed. Det er Guds ønske for hvert eneste menneske. For at nåden er i frelst ved tro. Det skyldes ikke jer selv. Det er Guds gave. Det skyldes ikke gerninger, så nogen kan rose sig. For hans værk er, vi skabte i Kristus Jesus til gode gerninger, som Gud forudlagde til rette for, at vi skulle vandre i dem. Så Paulus han beskriver her det fantastiske, der skete, dengang da Jesus stod for os på Golgata Kors, og hvordan Gud der banede vej, beredte en frelse, som var så stor, så mægtig, så herlig, og som vi alle sammen kan få lov til at leve i. Han bruger ordene af nåde, ved tro, og han siger utryggeligt, at det ikke skyldes os selv, men det er Guds skabe. Intet menneske kan gøre sig fortjent til frelse. Jeg kender mennesker, som siger, at ja, når de beder til Gud for andre mennesker, så siger de, Gud, det her menneske har virkelig fortjent, at du gør noget for ham. Sandheden er, at der er ingen, der har fortjent, at Gud gør noget som helst for dem. Vi vendte os hver vores vej. Vi får vildt som får. Vi gik vores egen vej. Vi vendte Gud i ryggen. Vi ville vores egne ting. Ingen af os har fortjent Guds kærlighed og Guds frelse. Men fordi Gud er overstrømmende i barmhjertighed, fordi han elsker os med en evig kærlighed, så rækker han hånden ud imod os og tilbyder os sin frelse ved Jesu død på Golgata kors. Al den straf, jeg skulle have haft, al den straf, jeg skulle have haft for alle mine overtrædelser, den tog Jesus på sig. Og på grund af hans død på Golgata kors, kan jeg nu få lov til at opleve Guds fred, Guds nåde i mit liv. Det er nåde. Det betyder, at jeg har ikke fortjent det. Men Gud tilbyder mig det. Det er at tro. Det betyder, at jeg er nødt til at bede om det. Frelsen kommer til de mennesker, som indbyder Jesus til at komme ind og være herre i deres liv. En hver, der påkalder Herrens navn, skal blive frelst. Så frelsen er ikke automatisk. Jesus døde for alle mennesker. Han sonede alle menneskers synd, på hele jordkloden gennem alle tider. Men for at få del i denne frelse, så er vi nødt til at række ud og tage imod ham. Så siger Bibelen, at Gud vil gøre os til nye skabninger i Jesus Kristus, hvor vi kan få lov til at leve et helt nyt liv. På grund af Jesu død på Golgata Kors, kan vi igen komme ind i Guds nærhed. I øh, Epheser 2,13 fortsætter Paulus med at sige, Nu derimod, er I er i Kristus Jesus, er I som engang var langt borte kommet nær på grund af Jesu blod. På grund af Jesu blod, fordi han døde for os på korset, kan vi komme ind i Guds nærhed. Du skal ikke fortjene det, du skal ikke præstere det, du skal ikke betale for det, du skal bare tage imod det. Gud tilbyder det til dig fuldstændig gratis. I vers 14 står der, for han er vores fred. Jesus er vores fred. Han, som øh, øh, nedrev det gærte, som skiller, nemlig fjendskabet. Han afskaffede loven med den bud og forskrift, der står der i næste vers. Og det betyder jo, at et menneske ikke behøver at opfylde loven for at komme til himlen. Vi behøver ikke at opfylde de ti bud for at komme til himlen. Dem har Jesus opfyldt for os. Ja, ikke bare behøver vi ikke at opfylde de ti bud for at komme til himlen. Vi kan ikke gøre det. Aha, jeg kan allerede høre nogle mennesker så sige, jamen bruner, så du opfordrer os til at bryde de ti bud. Aldeles ikke. For når du først bliver et nyt menneske i Jesus Kristus, så får du lyst til at leve. De ti bud er ikke vejen til livet. Det er livets vej. Og der er himmelved forskel på de to ting. Lige så stor afstand, som det er mellem himlen og jorden, lige så stor afstand er det mellem loven som livets vej og loven som vejen til livet. Hvis loven er livets vej, så skal du udrette nogle ting for at få nogle ting. Det kan ingen af os. Her kommer vi alle til kort. Vores overtrædelse står foran os. Vi har alle sammen løjet. Vi har alle sammen været uærlige. Vi har alle sammen lukket op for det onde. Vi har alle sammen hadet vores fjende. Vi har alle sammen været egoistiske. Vi har alle sammen overtrådt loven. Loven er ikke livets vej, men loven er vejen til Livet. Loven er det sted, hvor vi får lov til at opleve Guds nåde og Guds kraft i vores liv. Så i stedet for at præstere noget for at leve et helt nyt liv, så giver Gud os et helt nyt liv i vores indre menneske. Hvis sit kød afskaffede Jesus loven med hans bud og forskrifter, og han siftede fred og bragte os tæt på Herren, da han ved korset dræbte fjendskabet jeg ved ikke, om det kan siges bedre, end det Paulus han siger her. Ved korset dræbte Jesus fjendskabet. Fjendskabet, som var mellem Gud og mennesket, slog Jesus ihjel. Det døde sammen med Jesus på Golgata Kors. Et hvert menneske, som rækker sin hånd ud mod ham og så siger, kom ind og vær her i mit liv. Tilgiv mig min synd som omvender sig og siger, nu vil jeg leve et nyt liv sammen med dig. Jeg ved godt, at jeg ikke kan overholde lovens bud og regler og på den måde finde dig, men jeg ved, at du har allerede gjort det, så når jeg kommer til dig, så kan jeg få lov til at leve et helt nyt liv. Og Gud dræbte fjendskabet. Det betyder, at da Jesus han råbte, det er fuldbragt, så var det den største kærlighedserklæring, som nogensinde er givet i universets historie. En kærlighedserklæring, hvor Gud rækker hånden ud til dig og siger til dig, mit barn, jeg elsker dig højt, dybt og inderligt. Hvis du sidder og tænker, må Gud vil tage imod mig, så er svaret, han kan ikke lade være. Hvis han ikke tog imod dig, så ville hans søn jo være død forgæves. Nu tilbyder Gud dig en frelse uden gerninger, så du ved enkelt tro på ham kan få lov til at opleve at få et helt nyt liv. Det er evangeliet. Det er de gode nyheder. Må Gud velsigne dig.